Hvad så sammen? Jeg står lige nu i min lejlighed, men ved du hvad, inden den her video lige starter, så skal jeg huske at sige, at på fredag den 6. august, der holder jeg mit eget LAN i samarbejde med Astralis Nexus. Man kan komme derind, hvor der er, man kan sidde og spille med mig, man får sin egen computer, man får sin egen skærm, man får sin egen stol, man skal slet ikke medbringe noget ud over sig selv. Det er nok også derfor, prisen er sådan lidt højere, end hvad normalt LAN koster. Men i hvert fald, hop ind på linket i beskrivelsen, få bestilt en billet, og så ses vi fredag på Astralis Nexus. Det er inde i midten af København, lige ved siden af Tivoli, 200 meter fra Hovedbanegården. Det bliver mega fedt. Håber vi ses, mand. Skynd jer at købe en billet. Der er snart udsolgt, mand. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står lige nu ude foran Astralis Nexus, som er en ny slags netcafé, som Astralis har åbnet. Og ikke bare netcafé, men også sådan et slags fanhop og sted, hvor man bare kan komme og chill og spille og få generelt en kæmpe Astralis oplevelse. Der er kæmpe kø lige nu, og den går hele vejen næsten ned til den anden ende af Tivoli. Hvad hedder det? Men jeg tænker, at vi hopper ind og ser, hvordan det ser ud, fordi at, der er nogle fede ting, jeg vil vise jer derinde, så lad os bare vente på. Alright, jeg er kommet indenfor, og det første, der kommer, når du kommer indenfor, det er her til venstre, så ser du sådan et slags booth, hvor der er, du kan købe nogle ting fra de forskellige sponsorer, som Astralis engang har. Der er blandt andet Logitech-gear her. Herover der er der noget af deres tøjsponsorer, f.eks. Hummel, hvor man kan købe deres jerseys osv. Kan man sige, ja, hop her, hvor man lige kan købe alt, hvad der hedder Astralis ting og sager. Hvis der er, man går lidt længere ned, så på højre hånd, jeg lyder helt som sådan en slags ejendomsmægler, men der er en masse Astralis, kan man sige, hvor man kan se jerseys og så videre. Går man lidt længere ned end det, så er der deres trofæer fra forskellige turneringer. Man kan se, hvad fanden det her er fra ESCS Season 6 Finals i USA. Og der er en E-League, som jeg selvfølgelig så. Nu ser jeg ikke så meget Counter-Strike igen mere, men jeg har set meget, rigtig meget Counter-Strike engang. Så E-League-turneringen der, den så jeg. Det var rigtig fed. Og ja, der er Blast-trofæer, det ene og det andet. Virkelig fedt. Hvis man er kæmpe Astralis-fan, så er det næsten et sted, man næsten ikke kan gå glip af. Og kigger man lidt længere ned, så er der nogle forskellige streaming hops. Der er faktisk tre streaming hops, to til solo og så et til duo. Og det er et sted, hvor mig, som for eksempel som jeg som streamer, eller som eller en anden streamer, for eksempel Marcus eller Fjallefra og så videre, de kan komme og så kommer her streame teorien, hvilket vi også kommer til, mig og Mark blandt andet. Altså der er kæmpe Starladder trofæ der, man. Kæmpe. Så men det er sådan det er sådan basically nedenunder, det er alt hvad der hedder Astralis, en kæmpe Astralis oplevelse. Hvis der man så går ovenpå, så får man så en lidt anden oplevelse. Så jeg tænker lige, vi hopper over en gang. Når man kommer op ad trappen derover, så er det, man kommer op til det her kæmpe, kan man sige, netcafé-loungeområde. Det er virkelig en netcafé, der bare spiller. I kan se, alle vægge er bare belagt med det her Astralis-mønster her. Det her, det er selv ved netcaféen, og her er der nogle VIP-hops. Det er der faktisk cirka 4 af. Og det er sådan et sted, hvor du blandt andet, sådan, der er 10 computer derinde, og det er sådan 5x5. Sådan 5 computer over for hinanden. Og der kan du basically, sådan, den kan du faktisk lege, og så kan du spille, lad os sige, du holder polterarp, eller du holder fødselsdag, sådan noget. Så kan man egentlig lege dem der, så have sådan lidt mere private room. Men herinde, hvor jeg er nu, det er en kæmpe mæssig netcafé, hvor der er plads til cirka, jeg mener der er 130 computere. Jeg ved ikke lige hvor mange der er herinde, men ind i de andre rum er der selvfølgelig også en 10 computere, så der er måske sådan noget 80 computere herinde eller sådan noget der, som man så kan komme ind og spille på, og det kræver man så man har sådan et slags medlemskab. Så det er virkelig det coolste det her. Der er ikke noget af det her der var færdigt i går. Jeg har bare sådan en optagelse af det, hvor der er at man kan se alt det der ikke er færdigt endnu. Så det er noget de næsten bygger på sådan en halv døgn, sådan en halv nat. Så men i hvert fald her fra kl. 10 af, der skal jeg streame, og det skal jeg frem til kl. 12, og så slutter eventet her kl. 16, og jeg skal egentlig møde mange af mine viewers og fans osv. for første gang i sådan halvanden år. Jeg har selvfølgelig mødt nogen sådan lidt her og der, men det er sådan det rigtig første event, lige siden corona startede. Så det er mega lækkert, og man kan sige, jeg er blevet vaccineret, og alting det spiller lige pt. Smittetallene ned og sådan der, så det er mega lækkert, at man får lov til at holde sådan et event her. Mega god timing. Så, men i hvert fald, jeg tænker, jeg vil hoppe ned, sætte min stream op, og ja, optage lidt af stemning for i dag. Lige en opdatering her fra streaming-sættet af. Vi har lige fået giftet subs og bits og det ene og det andet, og vi kommer op på 1200% i Level 5 Hype Train. Der er smæk på i dag. Og vi lader sådan en slags papir om 4.000 kroner. Jeg vandt. Vi har en udfordring her på streaming, ikke? Der er en udfordring. Du får to løg. Bro, du har kontanter med ham, der er ude at sælge narko. No. To løg. Du får to mere. Sten, tak, fire, hvis du vinder. Ingen risk. Jo. Du får to løg allerede. Okay, hvis jeg vinder sten, saks, papir. Yes. Er det bedst ud af tre eller bedst ud af en? Bedst ud af en. Helt vej. Ingen stream snipe. Der er ikke stream delay på. Okay. Er det på nu? På nu. Okay. Sten, saks, papir. Nu. Yo! Money moves. Lad os gå. Får jeg stemme der? Ja, du får ikke to mere, så det er fire løg. Bro, hvad? Troller du? Og
Ville vandt også 200 kroner per kill i Warzone. Giv Ville noget løn, Jax. Hvor er du? Okay, Ville. Yep. Altså, er du god til Warzone? Ja. Okay, skyd 3 mand, og de 100 kroner her er lige din. Mm. Jeg skal bare lige få den anden kill i starten. Ja. Okay, der er 100 kroner. Tak. Okay. Hvad har man der? Jeg plejer slet ikke at spille så godt for dem. Han kæmper sig godt over den pis. Nej, nu. No. Alright. Yep. Det er din. Tak. To kills, mand. Ja. My guy. Og der er smæk på. Chatten smiler til jer. Jo, Danny med 10 gifte lige der, mand. Bro, der smæk på i dag, mand. Okay, chat. Skal vi, altså, det er jo ikke sidste gang, at jeg streamer herfra. Skal jeg ikke også, skal jeg ikke lige over til København og streamer fra på en anden tidspunkt igen? Hvad siger du til det, chat? Okay, chatten der er så også. Korten 4K. Chat, I er literally blevet fanget i 4K. Alright, jeg skal til at slukke min stream nu. Vi har streamet i næsten 4 timer. Vi er nået at komme lidt for sent online, fordi vi skulle have live klokken 10, men der var lidt problemer med OBS og sådan noget der. Men, der har været 1200% hype train i dag. Du kører været inde på stream. Jeg har lige skrevet kontakt med Astralis. Måske lidt uofficielt, det ved jeg ikke. De ejer mig halvt. Det var mega fedt at streame, og det er ikke sidste gang jeg streamer fra. Jeg kommer nemlig til, og hvis I ikke ved det, chat, hvis I ikke ved det, så kommer jeg til at streame fra en gang om måneden, de næste 3 måneder i hvert fald. Og jeg tænker, at det skal da blive en fast ting. Skal det ikke være en fast ting, hvor jeg kommer herover og streamer fra? Det er fedt, og så er der også en måde, hvor jeg kan komme hen og møde nogle af jer, fordi hvis I nu bor i København og bor i omegn, så kan jeg bare tage hen en eller anden dag, hvor jeg streamer, og så kan I komme og møde mig sådan der. Hvilket er mega dope. Men ja, jeg tror, vi skal videre nu. Lidt se, hvad der sker rundt til eventet, fordi det lukker først her kl. 16, så det er cirka 2 timer. Og så er der en anden streamer, der streamer her fra setup. Men nej, vi er færdige for i dag. Det har været totalt hyggeligt og totalt nice. Og man kunne endelig få lov til at møde folk igen. Efter corona. Efter corona, det har været fandme lækkert. Slik på. Nu håber jeg ikke, at jeg er positiv nok at komme hjem. Jeg er vaccineret, så det håber jeg i hvert fald ikke. Nu er jeg lidt kritisk. Ja, første gang. Jeg har lige fået et skud. Nå, men i hvert fald, det har været skide hyggeligt. Og som sagt, så kommer jeg til at streame herfra en gang om måneden. De næste 3 måneder. Det gør Julius også. Ja, jeg gør. Så det bliver skide godt. Det glæder vi os til. Og det er som sagt lige ved siden af Tivoli. Det er faktisk indgang af lige herover. Så man kan næsten ikke, jeg tror godt du kan undgå at se det, for det ligger lidt sådan, det ligger ikke mega mega stort, men til højre for indgang til Tivoli, der ligger det. Så står der Nexus ud foran, og der er en, lige nu er der en Audi, det tror jeg ikke den bliver ved med at være der. Men i hvert fald tager vi det så med, og jeg håber at I vil komme ud og sige hej en dag. Følg med på Instagram og så videre. Og følg med på Julius Instagram. Hey. Den står her, hvis min netter der kan finde at sætte den ind. Og så tjek ud, hvornår vi streamer fra. Vi ses. Hej.